Hej igen, det er mig, Daniel. Jeg står lige nu i et kryds. Et sted, hvor det hedder Jarmers Plads i Kongens København. Og det her kryds her skulle faktisk givetvis være det mest forurenede kryds i hele Danmark. Alle de kvoter og hvad man ellers siger, der er og sådan noget, man sådan skal overholde med de forskellige ting og sådan med CO2 og udledelse og sådan noget. Det er faktisk overskredet i det her kryds her. Det skulle være helt vildt. Hvis jeg står her, kan jeg faktisk sådan helt mærke, det krasser i min hals. Og det er ikke engang så galt, fordi det er faktisk det er en weekend lige nu, og hvis I kigger ud på vejen her, så kan I faktisk se, der er ikke så forfærdeligt mange sådan biler på vejen, men alligevel så det er bare at gøre opmærksom på det med biler og sådan noget, og det altså jeg har jo min gode gamle cykle her, som det grå lyn, som jeg cykler på, men folk bliver nok ikke så meget klogere af det, men jeg vil lige vise jer det her kryds her, og lige gøre opmærksom på, det hedder Jarmers Plads.